Stilling, og jeg er en del af EU-projektet IPM Works, hvor jeg er hubcoach for i alt 11 danske landmænd på Djursland under Arable Sector. Vi er i dag taget ud for at besøge Morten Gert Nielsen og hans konsulent Charlotte Udsen for at høre, hvorfor han prioriterer at bruge meget energi på vinterhvedesorter, hvorfor han synes, det er et godt IPM-redskab, og hvordan Charlotte hun rådgiver i forhold til forskellige sorter og svampebehandling. Hvorfor vi besøger dig, Morten? Du har op mod 5-6 forskellige vinterhvedesorter hvert år. Det er jo deres overvintring og deres sygdomsresistens og skadedyrsresistens også kigger vi også på nu, om der er omkring hvedegalmyggen. Så det er de overvejelser, jeg har, når jeg vælger sorter, og så vil jeg gerne prøve at sammenligne, hvordan de overvintrer, specielt hvordan de overvintrer på mit lave jord, hvor jeg har lidt udfordringer med opfrysninger og kulde. Morten, jeg har jo set i din sprøjteplan, at du differentierer dine sprøjtninger i forhold til sorterne. Det gør jeg, og det er ud fra de ting, der står i vores avlerbrev, hvordan de enkelte sorter de har det med sygdomme, og så differentierer jeg det ud fra det, også visuelt. Altså jeg kører ikke før, når jeg kan se, der er noget, men jeg har i hvert fald en sort, som har fået mod meldug, og det har de andre ikke. Og det er, fordi den er modtagelig, og jeg har fundet det. De beslutningsstøttesystemer, vi tilbyder som landboforening, er jo en palette af nogle forskellige valgmuligheder. Ja. Og sådan som i Mortens tilfælde, så får Morten jo lavet en sprøjteplan. Jeg laver selv en sprøjteplan, og jeg kigger måske også på den. Men den kan jo ikke stå alene, fordi den skal jo tilpasses den enkelte sæson, hvad der sker. Ja. Nogle sygdomme er mere fremherskende i nogle sæsoner end i andre sæsoner. Så tingene arter sig jo aldrig, ligesom planen, kan man sige. Så det skal tilpasses hen ad vejen, og det gør vi jo. Så tilbyder vi forskellige beslutningsstøtte løsninger, og det ene, det er vores avlerbrev, som vi sender ud ugenligt, med hvordan det hele det ser ud ude i marken. Og deri har vi noget rådgivning, som dels bygger på landsforsøg, og den viden, vi har for de forsøg, der bliver lavet i Danmark. Men vi kombinerer den også med vores kendskab til de lokale marker her på Djursland. Fordi vi kommer jo som rådgiver rundt og ser en hel masse marker, og det inddrager vi i de her avlebreve og prøver at kommunikere vores viden og vores erfaringer ud den vej. Der er også den mulighed at deltage i markgrupper. Det gør Morten også, er med i en markgruppe, hvor man mødes en gang hver 14. dag, sådan cirka i vækstsæsonen. Og hvor man tager rundt og ser hinandens marker og får en snak om, hvad der rører sig helt aktuelt af problemer i marken, og snakker om de forskellige løsningsmuligheder, der er. Morten, hvad er det for nogle fordele, du ser i, at du differentierer og hele tiden tilpasser sprøjtning? Det gør jeg jo for at optimere virkningen på det rigtige tidspunkt, og så for at bruge mindre sprøjtemiddel. Altså simpelthen for at prøve på at spare der, hvor vi kan spare, men ikke spare så meget, så det koster der, hvor jeg skulle have kørt. Hvis der sidder en person, som ikke er vant til at bruge de her mange forskellige sorter, hvad er så nogle gode håndterbare råd til at komme i gang med det? Det er blandt andet at læse vores avlerbrev fra Landboforeningen. De er jo virkelig gennemarbejdet, så jeg kan se, hvad sorter har plusser og minuser, og så kan man jo reelt set godt vælge ud fra det. Eller, og så gå efter sortsblandinger, og så har du ligesom delt det lidt ud. Jeg har interessen i at se de forskellige sorter, hvordan de arter sig, men jeg går jo også mere og mere over i sortsblandinger, fordi at det er den sikre vej.